Jeg elsker at sige det, som det er. Mine damer og herrer, spændingen den er helt heroppe. Den kan næsten ikke komme højere op faktisk, fordi i dag skal vi for første gang i FC 24 faktisk lave en ordentlig pakkeåbning, vil jeg sige. Som I kan se på skærmen her, så har vi i alt 19 forskellige pakker, og jeg vil sige, næsten alle 19 af dem er rimelig gode pakker oven i købet, inklusive den der Guaranteed Hero på max 87 i rating, hvor vi enten kan få noget fuldstændig vanvittigt, eller blive totalt fucked. Så vi bliver nok fucked. Ja, det er det, jeg prøver på at sige. Men ja, mine damer og herrer, det er det, vi skal åbne i dag, og vi starter faktisk også ud med, vi skal tage kigge på de pakker, der venter os først og fremmest i hvert fald, fordi jeg har også spillet Foot Champions den her weekend her. Det gik ikke særlig godt. Fik kun 6 wins. Ja, der var flere grunde til, at det ikke gik særlig godt, men det skal ikke gå for lang tid på, så lad os i stedet bare lige tage et kig. Vi kan se nogle af pakkerne her, ja, det er sådan lidt whatever, men så kommer vi hurtigt herover. Megapakke med sjældne kort. Vi har nogle Guaranteed 82+, 75+, 3 sjældne guldspiller, 85+, oh my days. Det ser lækkert ud, sjældne guldspiller på 84+, osv. Jeg har lavet 5 af de her 80+, SPC's der også er, og så har vi altså vores hero her sammen med vores Foot Championship, hvor jeg fik en, ja, jeg tror det her, det må være en 50k-pack og en 100k-pack, så det, igen, det ser rimelig lovende ud, men ikke nok med det, inden jeg overhovedet kommer ind i pakkerne, hvis jeg trykker på den, så kan I se, jeg har jo selvfølgelig også mine 2 player picks for også at have gennemført Foot Championship. Vi har i alt, jeg har 2 player picks, så jeg kan vælge mellem 2 forskellige spillere, der er nummer 84+. Det er ikke super vanvittigt, men det er trods alt bedre end ingenting. Og man kan jo stadigvæk være heldig, så skal vi ikke bare springe ud i det. Det allerførste pick, det tager vi her. Come on EA, vi får en 85+. Okay, ikke særlig godt. Jeg vil også sige, at sidste uge, hvor vi rent faktisk fik bedre rewards, der havde, var det været 4 eller 5 spillere, vi kunne vælge imellem, og der havde endda en 3 eller 4 picks. Der var det også noget pis, så jeg har ikke de store forventninger den her gang her, men 85 rated, det er heller ikke særlig godt at starte ud på. Men så er det godt, vi har en til. Please. Please. Ah, goddammit. En 85 rated. Det er vel okay, I guess. Men det er stadigvæk ikke særlig godt. Det var faktisk virkelig ikke noget specielt over de der 2 player picks. Så lad os håbe, at vores pakker er lidt bedre. Oh, wait. Wait, what? Jeg sad og åbnede en helt almindelig 7,5k-pack, og jeg sidder bare sådan lidt og fløjter lidt, fordi, nå ja, hvad er chancen for, at vi får noget godt? Den skal nok bare hurtigt skippes, og så er det videre. What the fuck? Jeg kan se, ifølge Footbin, han går for lidt over 30k, det er jo rimelig godt. Det er jo rimelig okay. Det eneste, der selvfølgelig er lidt nederen, det er, at jeg har ham muligvis i klubben i forvejen. Og han er låst. Men mine damer og herrer, stop lige en gang. Jeg skal fortælle jer om de bedste sponsorer, vi har her på kanalen. Det er nemlig Eneba.com. Hvis I ikke ved, hvad Eneba er, så kan I tjekke det ud lige her. Det er en hjemmeside, som basically sælger alt, man har brug for. Om du altså skal du have FIFA, eller FC 24 hedder det jo så, til PC, jamen de har der lige her. Kunne du tænke dig at få noget til PlayStation Store i Tyskland? Så har de det til dig. De har det hele, bro. Det jeg plejer at gøre, for eksempel, det er, at hvis jeg skal købe, lad os sige, PSN gift cards, jeg skulle gerne ind og købe nogle FIFA points, eller nogle FC points. Jeg gider ikke at købe det direkte igennem PlayStation Store, så går jeg herind i stedet for, der plejer de ofte at have nogle gode deals. I kan literally se her, du kan få et 500 kroners wallet topper, hvor du får 500 kroner ind på din PlayStation wallet for 436 kroner. Altså, det lyder næsten for godt til at være sandt, men sådan er det. I promise you, der er ikke noget scam eller noget som helst, du får din vare med det samme, når du betaler for det. Jeg har selv handlet herinde fra flere gange før, og som jeg siger, altså, det er basically gratis penge, du får. Så vil jeg tjekke det ud. De har som sagt også mange andre ting, om det er spil til Xbox, PlayStation, PC, whatever, de har det hele. Så ja, der er link som altid til dem nede i beskrivelsen. Tak til dem selvfølgelig for at sponsorere kanalen her, og ja, lad os bare komme videre til nogle flere packs. Nå, sådan der. Jeg smækkede ham lige ind i en af de der Team of the Week 1-4 guaranteed. Så har vi også en pakke, vi kan åbne. Og så kan jeg rent faktisk gemme ham her i klubben. Jeg kan godt sige, at nu skal jeg ikke sidde og fløjte, hver gang jeg åbner en pakke, for der er faktisk en chance for, at jeg får noget godt. Som for eksempel det her, hvor jeg faktisk low-key troede, jeg var ved at få Ronaldo. Oh my days. Jeg ved godt, at der er andre angribere fra Portugal. Okay, I get it. Men stadigvæk, vi har lige fået Marquinhos en 7,5-go-back. Hvorfor skulle jeg ikke kunne få Ronaldo her? Goddammit, man. Oh, hvad tager vi her? En Declan Rice. 84 rated. Don't mind if I do. Han er sgu da... Oh my god, det er rigtigt. Han er 85 rated. Oh, jeg troede, at han var 84.
Jeg skulle lige til at sige, han er skudt i det der Trailblazers, eller hvad, jeg kan ikke huske, hvad det hedder på dansk, men den der nye promo, men det er jo et SBC. Oh my days, jeg var oprigtigt lige sådan lidt, hvor vi skulle have haft ham i den her, men ja, det er en SBC, så man kan selvfølgelig ikke pakke ham. Oh man, det var, men det er stadig fint på, det er, ja, det var den der 2x78+, plus, så det var ikke helt skidt. Shen spiller med 82+, plus. Let's go EA, lad os se. Vi har til os en tysker, center midt, Barca, wait. Har de en tysk center midt i Barca? Jeg er selvfølgelig ikke i Gündogan, altså jeg har lige glemt. Ja, tjek. Vi tager en walkout igen, det er ikke helt dumt. Men vi fortsætter, vi har en mega pakke her. Vi tager en, er det Orbán? Er det Orbán? Ja, det er det, vi får. Åh, det var, okay, det var godt nok skidt. 35 kubpakke, hvor vi har garanteret en 82 rated, og så det 83. Det var selvfølgelig lidt, ja, blandt de lidt mere skuffende pakker, vil jeg sige. Lad os lige tage de her to. Vi har to pakker her, der rent faktisk kan handles. Vi har en 50 kubpakke, som sagt, de to fra Food Champions Awards. Så det kunne være nice at få noget godt igen. Vi kører med en tysker igen. Borussia Dortmund, er det Marco Reus? Please, det er Marco Reus. Det er Marco Reus. Oh my god. Jeg havde lige håbet, det faktisk kunne være en Jamal Musiala eller sådan noget. Er han ikke også offensiv midt? Det mener jeg, hans kort er. Det var okay. Det var igen meget, meget skuffende. Prøv at se, hvor mange af de her kort, vi har liggende i klubben i forvejen også. Meget skidt. Meget skidt. Men vi har en 100 kubpakke endnu. Stadigvæk, det kan handles. Så det kunne være meget lækkert at få noget, vi rent faktisk kunne sælge her i EA. I så vil bare give mig Marquinhos, som jeg har låst i forvejen, så jeg smed med en SBC, så jeg kan få nogle coins for ham. Goddammit, vi har en Canada målmand. Hvad? San Diego? 85 rated? Se, som jeg jo sagde før, jeg var inde på det tidligere med de her nye kombinationer her. Også bare, du har alle de her fra MLS, den amerikanske liga, som jo sjovt nok ikke har nærmest nogen højrated spillere overhovedet. Meget få i hvert fald i den mandlige liga. Så den kvindelige version af ligaen, igen, der kommer noget ved Canada. Du tænker aldrig noget godt, når det er Canada, medmindre det er Alfonso Davies. Nu er der faktisk noget andet. Det kan selvfølgelig noget. Det er jo stadig ikke, fordi det er super, super godt. Vi tager den inform Jonja, eller hvordan du end siger det. Let's go. Yongguan, ja, let's go. Han er helt sikkert discard, men sådan er det. Bruno Guimaraes får vi også. Og ellers så var det, fuha, igen mange, mange, mange låste kort. Men ja, sådan er det. Vi har så stadig en lille håndfuld pakker tilbage. Og lad os tage den her mega pakke med sjældne kort. Så bagefter så har vi også nogle af dem her, hvor det bliver en lille smule sjovere. Så lad os lige få den her vejen først, for vi får helt sikkert ikke noget, der er godt. Vi tager en engelsk højreback. Det kunne være trend. Vi tager en 87 rated trend. Han er 64 rated. Han er blevet downrated. Okay, glem hvad jeg sagde. Det er stadig en walkout. Let's go. Ingen dobbelt walkout. Desværre, det er ikke noget, jeg har oplevet endnu. Jeg glæder mig til den dag, jeg får lov til at opleve det. Jeg vil stadigvæk sige igen, det er frustrerende, at så får vi endelig noget. Altså en walkout og så videre. Kan faktisk sælges for noget, går jeg ud fra. Se, men jeg kan ikke sælge ham, fordi han er lost. Hvorfor skal det være sådan, I? Hvad er det her? Men hvad gør vi her? Skal vi tage den her? Team of the Week 1-4. Jeg ved ikke engang, hvad der var i Team of the Week. Jeg kan ikke huske, hvad der rent faktisk er godt. Og jeg kan starte med at sige, at det ser ikke særlig godt ud. Hold nu op. Det var virkelig ikke særlig godt, det der. Og det var godt nok. Det var faktisk decideret elendigt. Det var faktisk decideret håbløst. Jamen jeg vil sige, det har slet ikke set godt indtil videre. Det tegner ikke godt for de sidste pakker, men det er jo også nu. Det er nu, der er mulighed for redemption. Fordi altså bruger jeg 84, en spiller, der garanteret 84, og tre spillere, der garanteret 85. Altså, det skal bare være noget, der i det mindste er en lille bitte smule exciting. Ellers så er det da totalt håbløst, det her. Så lad os starte med den første. Vi tager en Araujo. I can't believe it. Bro, han er, oh my god. I'm sorry, jeg var seriøst tabt, bro. Jeg vidste ikke engang, hvad jeg skulle sige, da han kom frem, fordi prøv at se, Araujo, jeg går lige ind og finder ham lige over det på Footbin, let's go, Araujo, let's go, 66 rated, Barcelona. Man tænker, 64,5k, holy shit, 64k, en af de eneste guldkort, der faktisk går for noget. Han er en af de bedste centerbacks in the damn game, så man burde jo være ret excited, ikke? Nå, jeg har ham allerede låst. Altså, jeg finder rebet med det samme. Det der pissede mig af, det var det samme problem, vi havde sidste år, også i 2023, at der var så mange gange, hvor det ikke engang, fordi jeg har særlig mange højrated låste spillere i klubben, men man pakker bare det samme igen. Altså, jeg sværger, I at laver et eller andet med den der pack weight der. Det er det samme med, at Falamendi er 82 rated, men man pakker ham aldrig. That's just how it is. Altså, og det er det samme med
allerede tydeligvis Araujo. Sindssygt centerback kort, men... Lad mig sælge ham. Lad mig sælge ham, EA. Hvad er det her? Nu skal jeg smide ham ind i en SBC også. For helvede. Okay, jeg laver endnu en af de her Team of the Week 1-4 opgraderinger, fordi det gik jo så godt sidste gang. Men vi prøver igen, Come on. Vi tager noget. Hvad var det? Ghana den her gang? Er det Tyrk Lamptey? Han er ikke low-key. Han er 4-fish rated. Okay, det er faktisk et ret decent kort. Sådan altid besætning. Ikke noget fuldstændig vanvittigt, men... wait, han går. Okay, glem alt jeg sagde. Han går for 100k. Shut the front door. Nah, bro, we cooking. Okay, han går for 100k. Jeg var sådan lidt der. Problemet er, at jeg efterhånden lært ved FIFA og FC, som det hedder nu, at du kan aldrig blive excited over pack noget godt, fordi de går sikkert ikke for en skid, men han altså, hans kort ser jo også godt ud. Men legit, han går for 100k. Okay, det er jo sådan underranked et af de bedste pulls, eller i hvert fald et af de bedre pulls, man kan lave. Det var sgu ikke helt skidt det der. Okay, fair nok. We back. Vi er så tilbage. Nu har vi også to pallets bag, så det er på tide nu, kan man sige, at EA begynder at steppe lidt op. Lad os se, vi har den her 3x85+. Skal vi ikke bare komme i gang? Lad os få den åbnet. Lad os se, hvad der gemmer sig til os. Og vi har en Kobel. Er det virkelig det bedste? Oh my days. Oh my days. No chance. Og hvem er den anden? Det er Alex Morgan. 189! Oh ja, det er sgu da rigtigt, når det er sgu da... Jeg havde fuldstændig glemt, at når du selvfølgelig har double workout, så er det den dårlige workout, der kommer ud først. For jeg var sådan lidt, okay, Kobel er vores højeste, så det andet er jo shit. Vi har så 89 Alex Morgan, som jo så også er et af de højst rated, almindelige guldkort i spillet, så det er jo faktisk ikke helt skidt, lige pludselig. Hvem har vi ellers? Manuel Neuer? Okay, altså altid i betragtning, er det selv ikke nogen dårlig pakke, at Alex Morgan går for 40-50k-ish, ligner det, og kortet ser rimelig godt ud. 4 star skills, 5 star week, for det ser rimelig fornuftigt ud. Jeg vil sige, det var ikke ligefrem, fordi det var noget fuldstændig vanvittigt. Jeg havde selvfølgelig håbet på, at jeg pakkede noget, der kunne gå direkte ind på mit hold. Men jeg vil sige, det er stadigvæk en rimelig fin pakke, det her, i hvert fald, om ikke andet. Men når det så er sagt, lad os da komme til det hele handler om. Den aller sidste pakke. Vi har en hero pakke. Max 87 rated. Selvom der er max rating på, så kan du stadig få noget fuldstændig crazy i den her. Ellers selvfølgelig kan du blive, som vi var inde på i starten, man kan blive fucked. Du kan få noget, der overhovedet ikke går for en skid. Så lad os se. Lad os se, hvad vi får. Vi åbner den altså her, og fladet kommer til at afsøge det hele. Fransk højre midt. Jeg har ingen idé om, hvad det her det kunne være. Det er Gulli. Okay, jeg ved ikke, om det er godt. Well, hans kort går for 160k ifølge Footbin. Så jeg vil mene, det faktisk er rimelig godt. Det er højre kant. Altså, han kan spille højre midt, og han kan spille højre wing. Og han har selvfølgelig... Han har akrobatisk. Selvfølgelig har han da det. Selvfølgelig har han akrobatisk. Det passer jo til ham. Den er selvfølgelig oplagt. Meget ikonisk Saxbacks udfører, kan man kalde ham. Så ja, okay. Altså bevares, der var en håndfuld, jeg heller ville have pakket. Blandt andet jeg er Touré, men stadigvæk. Alt i alt, okay tilfreds faktisk. Men ja, sådan er det, mine damer og herrer. Vi fik altså åbnet alle pakkerne her igen. Fik samlet en masse lækre pakker sammen. Full Champions Rewards, lidt SBC's, inklusiv en 87 plus max hero. Det gik jo mening, 87 plus max. Well, I ved, hvad jeg mener. Anyways, det vil svært på betyde, at jeg runder videoen af her, når jeg tydeligvis har glemt, hvordan fuck man snakker. Så tak fordi I smager alle sammen. Fornøjelse som altid. Lad mig høre, om I kunne tænke at se flere af det slags videoer. Så glem endelig ikke lige at gå ned og smid like videoen her. Og subscribe, hvis I ikke har gjort det endnu. Smid en kommentar med det, hvis som sagt det er noget, I kunne tænke at se mere af. Og Anna kan sige en tak fordi I smager alle sammen. Peace out.